Hej sammen og velkommen til den her video. I dag skal mig og Mathilda nemlig lave Red on Wednesday. Så vi ses, om vi har fået tøjet på. Okay, nu har vi lige fået tøjet på. Hej. Ja, Red. Du sagde red. Undskyld derude. Hej. Mit navn er Red. Nå, men du ikke mere mig. Hej, bestie. Kom. Kom. Hej. Hej. Jeg hedder Wednesday. Og jeg er ny her i byen. Og hun her, hun er min bedste ven. Men jeg hader regnbuer. Selvfølgelig regnbuer. Hvem hader regnbuer? Mig. Jeg vil nok alle synes, at det er meget underligt. Nå, back to Red. Nå, men jeg er prinsessen af det røde vand. Hjertet. Tøjet på. Bukserne. Det hele. Nå, men cute. Jeg hader cute ting. Jeg elsker drama. Og mig og hende, vi blev bare venner på et eller andet tidspunkt. Jeg ved ikke, hvordan. Bare et eller andet dag. Kom nu, bestie! Så kom nu. Så er det, jeg her igen. Hvem elsker dræbelige ting? Shit. Det gør jeg. Jeg hader at være. Nu er det mig. Nå, men jeg skal gøre det her. Nej! Nej, okay. Det er ikke sket. Det er ikke sket. Ja, det er bare mit liv. Kom, jeg hader mig selv. Okay. Nå. Det elsker jeg godt for andre folk. Jeg er jo Wednesday. Tid til min ven. Okay. Tid til min ven. Hej, mit navn er Red. Og jeg er Red.